At skylle frugt og grøntsager, uden at halvdelen ryger ned i køkkenvasken, kan godt være lidt udfordrende fra tid til anden. Det kan du nu slippe for med den helt nye Rota Rinse, en kombineret skål og dørslag til skylning og dræning af en lang række råvarer. Rota Rinse er simpel og praktisk at anvende, og er udstyret med et ergonomisk håndtag, der gør det muligt at hælde vandet fra, uden at nogen af fødevarerne falder ud. Frugt, grøntsager, skaldyr og meget andet, intet havner længere i bunden af køkkenvasken. Den smarte og praktiske konstruktion betyder, at den kan anvendes til mange forskellige opgaver, som eksempelvis skylning, dræning og opbevaring. Og så kan dørslaget fastlåses med den lille knap, enkelt og praktisk. Så slut med situationer som disse. Med Rota Rinse ender dine fødevarer ikke længere i bunden af køkkenvasken. Og som det ses her, kan dørslaget og skålen også sagtens anvendes hver for sig. Sigten kan desuden stilles på hovedet og fastlåses med den lille knap, så den kommer til at udgøre et låg. Rota Rinse er det nye praktiske system til skylning og dræning af grøntsager og meget andet. Hurtigt, nyttigt og effektivt. Rota Rinse, din nye allierede i køkkenet.